Det gør det som da jeg var 17, der startede jeg på Norsk Hydro som kontorelev, men jeg tror, det jeg skal være glad for, det var ikke det, jeg fortsatte. Det var lige Christoph, der fandt i det der. Ja, der var han kommet tilbage, tror jeg. Og det var et af de angreb, som vi lavede utrolig mange af, og vi skal stadigvæk gøre på landsholdet med Schmeichel og så. Men nu har jeg også lige fundet nogle kampe, hvor man ikke scorer, ikke? Det er typisk, mand. Det var ellers en af de sæsoner, hvor jeg scorede flest, tror jeg, den første sæson, jeg spillede i Danmark. Så... Men de er meget tæt på i hvert fald. Ja, det må man lade mig. Så er der en enkelt der, tror jeg. Det kunne lige trille ind. Det var nok en af de bedste kampe, jeg overhovedet spillede i Danmark. Umiddelbart inden jeg blev skadet til 88-sæsonen. Det var i 87, hvor vi blev mestre efter den kamp. Vi slog KP 5-0. Jeg tror oven i købet, at Ole Kvist havde 500 kamps jubilar. Og det var jo så derfor, vi gav ham den gave. Og så et af mine meget sjældne hovedstødsmål, det synes jeg, vi skal nyde her. Ja, den kunne lige trille over stregen. Og formentlig, ja. Det er sket 2 gange i mit liv, det der. Hvordan han faktisk kommer på halvdistancen, og Jens Busk på målstregen overrumples totalt. Normalt kalder de det skildpadden, ikke? Når det trækker hårdt ind, hvor den kommer. Det værste er, at man altid skal være så hård bagefter. Men det var jo det store Brøndby-hold, hvad man kan sige, var, da vi var alle sammen heltidsprofessionelle, og ja, med Claus Nielsen og med Faxe og Schmeichel og stadigvæk Vilfort som spillede. Det var ligesom, det er nok det stærkeste Brøndby-hold, der nogensinde har været, må man sige. Og det smittede også af på dig? Ja, helt klart. Det var noget nemmere. Altså man kan sige, når man først var kommet op på holdet, så var det nemmere at ligesom slå igennem, fordi så var du sammen med så mange gode spillere. Problemet var for mange af de unge, at de ikke nåede over det punkt, som jeg nåede at komme ind på holdet. Fordi det var et stærkt hold på det tidspunkt, må man sige. Allerede dengang venter man sig til at få knups. Brøndby bliver kaldt holdet med de mange stjernespillere, der ikke har stjernenykker. Og den karakteristik passer godt på Laudrup-familiens nyeste storspiller, 18-årige Brian Laudrup. Se blot her. Nu er du medlem af en familie, der næsten har prøvet alt. Er det her så noget, der bare kommer som en naturlig ting? Nej, det vil jeg nok sige. Det er jo simpelthen en holdpræstation, som simpelthen gør, at vi står her i dag. Og jeg vil nok sige, at i aften, når jeg ringer ned til Michael, så det har han jo aldrig prøvet at blive dansk mester, så det er jeg selvfølgelig glad for at kunne repræsentere familien på den måde. Og det er jo et af de få ting, som jeg stadigvæk kan bruge over for, at man aldrig nogensinde blevet dansk mester, så det er også et af de få. Selvfølgelig også europamester, men... Selvom de skal feste nu, så skal du jo holde jo videre. Ja, altså man kan jo selvfølgelig, det giver en vis selvtillid, portion selvtillid, som vi både kan bruge i resten af turneringen for at gå ubesejret igennem, og så også i europæiske topkampe, som kommer nu. Det er det, man bruger det til. Jeg er virkelig glad for, at jeg alligevel i så tidlig en alder kan opleve at blive dansk mester. Det må jeg indrømme. Brian Laudrup, 20 år, allerede 2 gange dansk mester med Brøndby. En af nøglefigurerne på Danmarks olympiske fodboldlandshold, og sidst med mod Italien på det rigtige landshold. Brian har nået meget trods sine kun 20 år. Han er gift med Mette, og sammen har de sønnen Nikolaj, der er et halvt år gammel. Er der ligefrem nogle ting, som du er på vagt overfor med hensyn til din egen søn? Det vil jeg passe på med hensyn til opdragelsen af ham. Jeg har hørt i hvert fald også Michael, som han siger, at det bliver ikke fodboldstøvler, de får i julegave. Vel, så nu må vi hellere give dem en tenniskit, så der er også flere penge i det, ikke? Så det kan være, det bliver det. Indkast, Bjarne Jensen. Anfører Lars Olsen. Det ved jeg ikke, Flemming. Har du nogensinde vundet pokalfinalen? Den hollandske. Ja, men ikke den danske. Nej. Og lang bold frem til Bent Christensen. Og Brian Laudrup kommer til. Og 4-3 efter 30 sekunder er det andet kvarter i den forlængede spilletid. ...20-årige Brian Laudrup er på rekordtid blevet en af Bundesligaens populæreste fodboldspillere. Jeg havde ligesom nogle
nogle punkter, jeg gik ud fra, hvordan jeg ville starte min karriere. Og det gik altså ud på, at jeg ville gerne til et sted, hvor jeg ville være nogenlunde sikker på at spille hver eneste lørdag. Et sted, hvor omgivelserne ikke var så hysteriske og så resultatfixerede. Og ligesom det at starte sin karriere stille og roligt, uden de helt store forventninger, det var ligesom det, jeg valgte efter. Og der var bare Yding ligesom en god klub, lige netop på de punkter. Det tør nok siges, at det er gået stærkt fremad for Brian. Så stærkt, at der allerede nu hviler et stort ansvar på hans skuldre. I klubben forventer man, at den unge dansker på det nærmeste selv kan afgøre kampene. Brian Laudrup hat so viel Stärken nach vorne, dass man ihn eigentlich so spielen lassen sollte, wie er es im Moment macht und ihn vielleicht nur noch ein bisschen besser in konditionelle Verfassung bringt. Gut, er ist erst 20 Jahre und ich glaube, da kann man noch einiges machen. Nå, det var den næsten landstræner. Det var ham, som var vores landstræner i kvarter, tror jeg. Ja. Ikke? Så gik det vist. Han fik du hurtigt pillet væk på posten, kan jeg også. Så er jeg Bartram. Bartram og jeg, vi fik sagt lidt, så røg han ud igen. Jan Bartram spiller med nummer 6. Og efter et par kontraer bryder Brian Laudrup igennem. Straffespark appelleres derfor, men var der egentlig det? Jeg vil sige, at den er nok lidt tvivlsom. Ikke? Jeg spiller nok delvis på det, men altså, så er sådan, at tit her i Tyskland, så skal man ikke blive berørt ret meget for, at de dømmer straffe. Ikke? Men den var nok lidt tvivlsom, vil jeg sige. Det var Brian Laudrup, der stod for det chanceskabende. Her går han fri i venstre side. Men Reinhold Matti helt kigger sig foran det tomme mål. Ein munteres Spielchen von Beginn an. Wieder Patzer im Deckungszentrum. Roland Wohlfahrt alles andere als lethargisch heute. Sieht den mitlaufenden Brian Laudrup das 2:0 nach 17. Det er faktisk en af de bedste kampe fra Bayern München. Aller Fehler im Spielaufbau der Frankfurter konnten die Münchner über Reuter immer wieder ihr Konterspiel inszenieren. Das 0:2 durch Brian Laudrup. Ein Tor mit Poesie im Fuß und Intelligenz im Kopf. Der schönste Treffer des Tages und deshalb wiederholungswürdig. Det er sådan et mål, jeg ikke kan lave. Der er for meget teknik med. Det er det ordentligt, har jeg sgu godt nok aldrig lavet. Ja, det tror jeg. Kan man godt sige, ikke? Det er det, man har lært at spille bande. Ja. Hvorfor blev der aldrig rigtig nogen stor succes i Bayern? Det synes jeg, det gjorde det første år. Der skete bare det, at man med Bayern München, der er det ikke nok at blive nummer 2, og så ryge ud i Europacupen i semifinalen. Men rent personligt for mig gik det fantastisk godt.